Okay. Hej Christine. Jeg har nakket dit kamera, og det er nok sådan ret sløret det her. Men jeg vil bare sige, at jeg kommer seriøst fucking meget til at savne dig. Som vi sad og snakkede om. Alt det vi har været igennem og sådan noget. Alle de sjove ting vi har haft, mens du har været i de 3 år. Jeg kommer fucking til at savne. Jeg kommer virkelig til at savne dig. Jeg håber du kommer på besøge os rigtig meget. Og jeg tror du gerne med at lede efter mig lige nu, fordi jeg har nakket dit kamera. Men jeg vil godt få dit kamera, sådan at du kan se videoen. Ja, jeg havde egentlig bare tænkt mig at lave en video, og så nakke dit kamera. Men nej, jeg vil bare sige, kommer fucking meget til at savne dig også. Det bliver ikke rigtig det samme uden dig, fordi du var sådan Christine. Du var unik og en del af klassen. Så jeg kommer rigtig meget til at savne dig. Og Mikkel og Christian, de udspivende nu, tror jeg. Jeg føler lidt, at jeg ikke havde siddet og snakket til de kamera. Det kan ikke syge forbi mig. Det er det, at jeg ikke havde det her. Fordi jeg snakker ikke rigtig sådan nu. Eller jo, til dig, når du siger den. Men ellers sidder sådan lidt. Okay, jeg sidder og snakker til kamera. Nej. Men fedt, jeg kommer til at savne Christine. Røv. Og du var... Jeg har altid været en... Der kom gående nogen forbi igen. Du har altid været en af mine bedste veninder. Jeg kommer til at savne, så vi har haft sammen. Dem så. Stine.